Hallo og velkommen til den her sådan, video, hvor i dag det er, at vi spiller meget god dansk sætning faktisk, men sådan er det nogle gange. Vi spiller lidt normalt, først sammen med Nufi, og så Joy Nozaki, og det er sådan, at der er kommet zombier igen. Fordi først var der den der mærkelige zone ved loot, så var der i tillid, om man ikke kunne bygge, nu Retail kom tilbage, bortset fra, at der kom en masse zombier, og der er ret mange zombier, så vi lader der ikke så meget, men vi lader, var der lidt alligevel, der så var det at skinne på, fordi det er lidt OP. Det ligner lidt, at man er en zombie, og det kan være lidt træls over for de andre. Nå, ja, men det får I nogle clips af her, men inden I får de clips, kode køn ind i shoppen. Jeg ved ikke, hvorfor der står nogen. Det er en eller anden bug nogle gange. Den skulle gerne virke alligevel. Og så skal jeg også lige nævne igen, at jeg har en Discord. Mange har efterspurgt det. Hvis I ikke allerede har joinet den, så gør det lige det. Link er nede i beskrivelsen. Yes. Der kom en zombie. Hvad fuck sker der? Ja. Altså... Jeg ved, hvor mange zombier, der skal til for at tage en brood ud. Det kunne være sjovt på at se. Det kunne faktisk være grimt, men om de angriber den, hvis man det, går i den. Det gør de vel. Det må de gøre. Nufi. De har ødelagt mit skin. Det der? Nej. Nej! Det var simpelthen for OP før. Ja, og så er der kommet i rød også. Men det, jeg siger bare, halløj her, jeg. Ja, men da de så gjorde sådan, at hvis... Altså, de kunne godt se, at den var måske lidt pay to win. Og det er også fair nok, for det var den. Kan man så få V-boxen tilbage? Ja, det kan man med det ene skin, det kan man godt befunde, hvis man vil. Okay. Man kan købe kunder! Kunder? Nå, wow. Det er også et kæmpe rip-off. Apropos. Prøv lige at se her. Den har du nok ikke. Men apropos rip-off, nu skal jeg lige finde den her for dig nu. Det er Raptors hund lige nu. Prøv at se her, hvad jeg har på ryggen. Ja, yeah, 100. Jeg har også den der, tror jeg. Har du det? Ja. Fordi det er jo den samme. Princip. Bare lige med en gul maske, man næsten ikke kan se. Til på se. To robotter, så masser af zombier, det er skide godt. nej. Men så kunne man måske teste det der. Det er rigtigt. Wait, what? Hvordan ramte den der? Wait, what? Let's go, Kun. Let's go. Altså, har du været ved lægen? Ja. Yeah. Og du kan høre nu? Jeg kan høre. Det var dejligt. Der var mange, der skrev i min kommentar, om du er død for evigt. Nej, det tror jeg ikke. Det var en trist måde, at du er død for... At dø. At død. Nej, død for evigt. Jamen, jeg så faktisk, der var nogen, der skrev rip, så det var sådan, okay, jeg er ikke... Jeg er død, men jeg er ikke død. Nej, dog ikke. Jeg får en trap, den kan jeg ikke bruge noget. Jeg er død igen nu. Prøv. Nej! Det er også super. Hvorfor er det, jeg kunne? Jeg tror jeg kravler sådan safe. Ja, han er stadig. Nej, jeg tror jeg begge to... Da jeg hørte to launchpad. Altså... Det kan godt være, vi ikke fik glamagen, men det er stadig rimelig godt outcome, det her. Ja, vi har klaret min challenge. Jeg landede i tillid. Det er anden gang, du ikke lander. Fuck. Skal du fandme lige sætte med det? Hvorfor prøvede han ikke at skyde dig, i det mindste? Og der er flere her. Okay, jeg fik 90 match. Er du Gucci? Nej. Der er det, jeg lige drikker en skjold her, så kommer jeg. Han er fucking low. Det er sådan katten. Det er sådan katten død. Han er anden end. Det er bad. Han kan drikke en skjold. Så kommer han en skjold. Så drikker han en skjold. Der er blom. Jeg tror stadig, der er større chance for hvis man, at ramme igen, hvis jeg gør den. Yeah. I don't know. Nå. Det er nice. Det er sat med nice. Kæmpe det er nice. Det er super nice, Nufi. Han lukkede ud. Okay. Værnok. Okay, jeg prøver lige det med armor crate. Vent. Okay, det virkede ikke der. What? Du never play to... Den bliver aldrig gammel. Han er low, ham der. Han er død. Han hoppede ned med min trap. Den ene er cracked. Han hoppede ned med min trap, ham der.
Jeg satte en trap forkert, og så hopper han lige ned i den. Ja, der kan man, der kan man, der, der er det heldigt, man er dårlig. Ja, det er faktisk rigtig heldigt. Where is the armor box? Here. En her. Altså, der, der er åben. Jeg kan slet ikke finde nogen bare. Den åbner ved at pikke af den. Ja, men den kræver, den kræver ret mange slag, ikke? Der er jo 5 slag, for han skrev 150 på den her. Hvis man skyder kisten, og vi prøver at skyde den, jeg skyder med en silence. Jeg har en hævesnare, jeg kan prøve. It opened. Nice. Nej, okay, den er på vej mod mig, super. Okay. For det er jo dejligt. Jamen, jeg er død her. Den har 200 HP tilbage. Det er jo bare sjovt at spille Fortnite. Det er jo min yndlingsting i hele verden, er nu, Uffi. Det er simpelthen bare at blive voldtaget af en brute. Det er simpelthen bare dejligt. det er bare rart. Det synes jeg faktisk, det er. Jeg har stor penis lige nu, mig. Det er simpelthen så dejligt. Det er det altså. Ui. Hvad er folk derinde? I scrimmer, hold da op. Lige mig, sådan lige. Apropos. Der er en i der, der er en i der. Hvad fanden? What are you doing there, mate? Bare ingen maske, hvis det. Og alt for langsomt om overfangen, at han sad der. Han går AK med 30 skud, og så har han en grå AR med 30 skud. Hvad fanden har han lavet hele spillet? Det var hans første kill. Det føles veldig meget ud på. Og han prøver, og han kan endda finde ud af waterfall. Åh, oh, nå. No. Så sidder han bare der. Hold da kæft, jeg er blevet strong nu. Hvad fanden hed den? Ja. Hold da kæft, jeg er strong. Jeet. Okay. Kæmpe... lol. Havde kæmpe problemer med løften. Ah. Jeg elsker bare, at man skal klare ting i Team Rumble. Hold kæft, der er det fedt, man. Team Rumble uproots, det er simpelthen bare en fantastisk fredag. Det er det altså. Det er lige, hvad du har lyst til. Det bliver ikke bedre, det gør det ikke. Går mit hår også amok på din skærm? Ja, det står bobbet lidt. Ja, okay, godt nok. Det var lige spidserne, der lige hoppede. Ja, du trængte en tur til frisøren. Ja. Når piger, de siger, ej, mine spidser, de er simpelthen så... Et eller andet, hvad fanden de siger, de... Spaltede spidser. Spaltede spidser, det er nemlig sådan, det er nemlig. Og jeg ved ikke helt, hvad det betyder. Spaltede spidser, simpelthen det. De spaltede spidser. Det er mig. Et, og det er det. Wow. Så er det. Skal man sige? Nej, det er, nej. Det er selvfølgelig kæmpe uheldigt. Jeg har ikke fundet kisten endnu. Det er simpelthen ikke det. Jeg har ikke fundet kisten. Jeg tror måske, jeg ved, hvor kisten er. Ja, den er nok oppe på det der mærkelige tårn der. Ja. Tak for vejen. Jeg kan se kisten ind ad vinduet. Jamen, det synes jeg, den er kun også. Skal vi lige teste noget nu, Fy? Hopper lidt sjovt. Åh, nå, okay. Det, man får bedre loot af det. Jamen, det er det. Du får lige det, du gerne vil have. Hold lige sikkert noget her. Du hører, den skulle være. Du hører en secret battle star. Omkring. Men det kan jeg jo ikke. Jo. Kan jeg ikke tage den også? Ah. Så ikke kan sætte den. Jo, det kan du godt. Det kan du. Der er ikke noget. Hmm. Det var fordi du tog. Jeg tror heller ikke, jeg har klaret den. Det er det, man skal klare for det. Jamen, har du ikke fået den der? Klarer du ikke alle de der daily missioner sidste uge? Og det går godt, det er den her for denne uge, du kan klare endnu. Okay, bloom. Oh my god. Jeg er død. Kæmpe dum for fight her. Det bryder jeg mig heller ikke om. Oh my god, det er forfærdeligt der. Daily er bare en lang. Hvad fanden er det her for noget? Super! Is that a fucking joke, lad? You hate to see it. Ja, den er der. Jeg kan se battlestaren. Ja, jeg tror muligvis ham her. I ville måske gerne have haft den, og der føler jeg mig lidt ondt. Fordi jeg kom til at skyde på dem. Men nu skyder de lidt igen. Der stod du fandme meget stille. Det er fordi jeg tænkte, jeg ville lige se, hvis jeg var venlig, men så skulle han have skudt efter mig, så tænkte jeg, okay, så... Det rammer det ikke. Nej, det gør det ikke. Det er en AK hernede. Selvfølgelig rammer han ikke.
Den ene er så low. Altså virkelig, den er okay. Jeg kan ikke komme væk. Hvem er den? Det er ham der. Ja, nej, jeg fik begge to. Okay, super. Ja, yes. Så må han have været low, hvis du ikke havde mærke til. Nej, men jeg skød igen. Jeg ved ikke. Ramte den væk. Nu er han. Åh, for så. Shit. Det kan være, du kan komme hen. Nej. Åh, shit. Launch, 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 launch. Nej. Jeg kommer ind bag dig nu også. Det gør den. Ja, men hvad skal, altså, det er jo sjovt, kan man sige. Hav! Jeg er fandme hurtigt, sådan. Er du okay, the great escaping, der laver? Hvor er dit kort henne, det? Der er ret mange, herovre. Og hvor er der en her? What? Det er ikke en zombie. That is no zombie. Oh fuck. Er du good? Ja. Var det dig, der fik ham det der? Yes. Det er mig, der stadig står og skyder på det. Alright. Jeg skulle da ikke matche det, ja. To mand i går. Den der. Der er en mere her. Den anden er nede, den anden er nede. Nej, han er jeg har ikke meget liv. Han kommer op til dig nu. Alright. Lige videre den her. Jeg prøver også at komme op. Ush. Nice. Bare kom så langt som muligt. Vi skal faktisk også så langt som muligt. Og jeg mener bare ikke stoppe over fight, jeg tænker. Nå, ja. Også selvom der er en kæmpe fight her. Men for that ja, det kan vi også godt join, er som videre. Jeg har masser af næse, jeg kan lande over. Oh, ej, kommer en brute. Never mind. Så det er nej. Så det er nej. Nej, vi er den her vej i stedet for. Så vi bliver bare i luften så lang tid som muligt. Ja. Det er også fint nok, hvis man lige er i tvivl, at der så lige kommer en brute, for så kender man svaret, så behøver man ikke sådan gå og tænke over det. Så er det bare sådan, ej, det var en dårlig idé alligevel. Kæmpe dårlig idé. Hold ikke godt. Nå. Okay, super. All in this together! Okay. Og der var lige... Nu får vi da en brute mere! Oh, så der var tre brutes her. Det er jo heldigt. Oh my gosh, det er jo nina. Og den står op i tre, eller hvad? Hvis de andre hold lige kunne fokus også, det kunne være super. Super. Ja, så vi lige lave en regel om, at vi lige fokus den der, tak. Ellers så skulle bruge den også skade på sig selv, når den hvis man er tæt på den, og så skyder den på sig. Jeg føler sig. Jeg kan din bruge, så føler jeg dem. Super. Men Saki, som formanden af Brute Fanklubben, ikke? så er du vel glad for, at I ikke blev fjernet? Uff, og jeg er bare glad for, at I ikke er blevet nerfet. Det er bare lækkert, det gør. Mister, nej. Det er en pisse fed ny sæson. Giv dem en chance. Giv dem en chance. De er fucking gode. Der får du flere mats, når du er på kisten. Ja, det er rigtigt, man får tre gange så meget. Yes. Må du lade være med de idéer. Kør til mig. Hvor er det her? Nej, helvede, der er. Han er her på mig. Han er lavet på. Eat it. Der er nogen, der lander her, tror jeg. Der er nogen, der lander lige ved mig. Okay, au. Okay, super. Jeg tror, jeg er død bagefter. Jeg kan bare høre skridt over alt. Åh, oh, der er shotgun, man. Der er to, der er givet 4. Hvor er folken? Jeg kan bare høre skud over det hele. Der er en. Hej. Nu er fester i liv. Okay, der er en her også. Oh shit, det ved jeg ikke, hvordan. Ja. Oh, Mr. K-man, fuck you. Hvor fanden er du henne? Okay. Okay, hvad? Det er meget fedt at spectate folk herinde, fordi så har man ikke den der lorte... Nå, er det helt normalt, farver? Det er super fedt. Hej. Ham der dræbte mig, cunt. Er jeg flere endnu? Der er også en. Åh, clean 200.
Der var også en. Jeg bliver på haters. Køen er on fire. Pure defense is terrified. Du. Er flere folk dog. Prøv lige at skubbe videoen her. Sæten er der så mange for i tiltet. Okay, jeg er så klart på retain over tiltet dog. Og fuck, der er mye sæt, han er skudt. Han op. Du med din clown. Jeg skal have mine venner op først. Det var der en, der forstod, hvad jeg sagde. Nej, der er en her ved mig eller noget sted, jeg vil ikke lige for. Du samler shotgun og bang rundt hen, står to. Ja, eller hvis man så, eller hvis man ikke kommer ud at lave det, så hvis man holder den over et eller andet. Ej, faun, okay. Det gør jeg. Jeg løber lige siden af mig også, for helvede. Ja, det er første gang, ja, vi har spillet det. Ja, det er de tre, vi har tre. Ja, det er ikke man kommet med livet, når jeg rammer 110, men... Jeg har endt liv. Jeg er så irriteret over, at jeg ikke har den der. Var det en, man kunne købe, eller var den i battle passen? Det er et exclusive emote. Kom med til kendet. Ja, vi farmer bare lidt mere, så tager det midt op, jo. Ja, hvordan kommer man da? Man bygger. Okay, man skal bygge der, okay. Der kunne godt være en eller anden lille teleporter nedunder, så man ikke bare kan stå op og rank. En hvad, kønne? En teleporter. En teleporter. En teleporter. En teleport. En teleport. Teleporter. You are a rizzard på. Den sætning gik super. Så, hjælp dig lige dig med din challenge. Ham Rustor var 85. Ja, jeg har ikke flere mats. Jeg har bygget tre mure, så var det det. Han er knocked, Rustor. Okay, mere nok. Den anden Rustor har ikke noget liver. Han launchede. Ham der glider? Ja, han er ikke meget lever. Men han er healet imellem sådan selvfølgelig. Der er en helt bedre som lort. Den sniper. Oh. Oh, nice. Hvad laver du nu? Han er healet! Fuck! Okay. Hvad sagde den? I går her i boobums, det I snakkede om. Nå, den findes. Det er ikke bare en myte. Kommer der en robot til allersidst, og bare vinder det hele. Det er jo det Fortnite, vi kender og hader. Det er sur. Åh, alle er der tiltet. Fuck, der er mange tiltet. Jeg flyver den anden vej. Farvel. Når man flyver med strøm, men når man flyver mod den, det er jo fuldstændig. Der må der lande noget i loot også. Hvad kønne, hvorfor er du sådan en der bare sådan... Men det er bare lige sådan, I er opmærksomme på det. Hvor du bare holder dem alt muligt. Ja. Typisk kønne. Det er lige mig sådan noget. Jeg har chalk splashes til hullet. Typisk kønne. Jeg kan da også godt bruge dem, hvis jeg har lyst til det. Nej, det er da godt, at det er typisk dig. Nå, nå. Typisk kønne er en ene. Ja, okay, kønne. Der er folk mig. Så går jeg lige bruge de jokter til selv. Wow, typisk kønne. Typisk kønne at bruge chalk splashes til. Ja, de stinger mig. Okay, super. Ja, jeg måske er det ud, for der er helt holdt. Typisk kønne er det. Han lukker den ene. Men der er flere. Ikke så typisk kønne. Og han har en bomb. Typisk kønne. Der er en her, der. Han har ramt 75 skjold og lægger en nok ned i vandet. Jeg har chalk splashes til os også. Alright. Fordi sådan er jeg. Jeg kan godt finde ud af at dele den med holdet, ikke? Ja, nu var det så lige tre mand på mig. Bare bruge dem og så dø lige en sekund wow. Efter. Wow. Altså. Nu får jeg lyst til at skifte skin igen. Nej, jeg tror du skal... Jeg tror lige vi skal give den en chance. Okay. Skjold for det is. Så nice. Må vi jo så se om du deler med holdet. Ja, chok chokens løb. To store og tre minis. Der er faktisk fuld skjold til alle sammen. Hop herinde, er det bare kæld, det bare må hoppe hele tiden. Det er faktisk det andet. Åh, deres mate kommer. Ja, jeg tror lige trådt ud. Han er død. Han er low under på dig. Ish, ja. Armbenen. Jeg har nakket en. Åh, en mere nede på mig. Prøv at spørge ham. Ja, jeg kommer så hurtigt jeg kan. Vi kan spørge det. Nå, nice. Jeg har et chok-chok til dig, Sakke. Ja, det må faktisk være meget fedt, fordi... Ja, fordi jeg er sådan en holdspiller. Ja, han gik lige lidt over mig i spæren. En hemorrhoid til editor på den måde. Du lave, det er faktisk kommet lige jævnt irriterende, det kan jeg fornemme nu. Yes! Men hvad fanden er du laver? Kan jeg tage til lægen eller sådan et eller andet lige på dig? Proppet op på plads? You can have lay if you find me a combat. Men, jeg har fundet noget andet ting igen. Ui!
I need to be Hammerite. Hammerite. Det er det, der hedder på engelsk, ikke? Det er hende fra Harry Potter. Gønne dag, du er sgu sjov. Ja, ja, ja. Det må du gerne blive ved med at være. Åh, nej, nej, nej. Åh, nej, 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 nej. Oh, what is that? That is shit. Åbner lige nogle kister på dig nu. Oh no. Åh. Kan vi åbne bare kister? Det dinger. Og et HP. Nok. Jeg blev sniped. Det er rigtigt, det er du. Jeg blev sniped på vej ned, for at de breakede min rampe. He riser nok, der er som en. Det er nok nede syd. Hold kæft, han har et beaget. What the heck? Loki. Ja, så er en dernede. Jeg tror måske. Ja, kom med. Jeg kommer også bare. Så er lavet en open. Kommer lidt langt over, ja. Der er lidt fall damage. God nok, ja. Ej, men jeg synes, du lurer på de der chok dogs i dig. Har du også en chok? Åh, kæft, der var en crash. Vel i isene. En nok. Nice. Lad os stå den, så vi kan... Ja, nej, jeg tror ikke, han. Åh, det er nok, han har noget heal. One lads. Hey, en lock. Han er low. Et HP, nice. Jeg kan bare, ja, nice. Push. Easy, easy cheek claps. Det var godt, du sagde, at jeg skulle beholde det her skin på, Nufi. Ja, jeg kan give det en chance. Ja. Det er som robotter, de skal bare lige have en bare en lille chance, ha? Ja, du skal ikke lytte til, når Saki siger, at jeg skal have en chance. Nej, det er selvfølgelig. Nufi, du kunne gå over. Ah, okay. Okay, så timer vi det bare. Oh, yeah! Oh, er du galt? Lige high five. Boys night out der. Oh, high five. Nej, ikke nu. Der er interesse på grillelsen. Ja, ja. Det er altså, det er lads, det her. Der er en, der ikke har meget liv. Der kommer en blæk. Jeg rammer den to gange. Nice. Der kommer en mere, nordfra. Jeg blev sleep. Han har 10 HP. Alle mine kyllinger, kom hjem. Oh, det er, ja, det er ham, der bygger pavillon. Det er nok på... Han prøver at læse nu. Så er du til snipet, Elias. Så er det heldigt, at jeg lige er på top her, og lige har fundet. Der er en, der er rigtig low, som lige selvfølgelig skulle... Ouch. Så der er en nede i båden, to derovre og en bag dig. Var der to derinde? Var der ikke kun en? Prøv det også. Det kan også være. Kunne jeg? Eventuelt. Der var to. Der var to. Så det spiller du heldigt. Du er nummer 4? Ja. E white. Så er der godt nok, at vi kan ud. Clean up. Så det er spørgsmål stegn. Spørgsmål stegn ud af stegn. Åh, wow. God update. Nå, men så er updaten reddet. Det er fint. Metal, jeg skal have handmade. Det fineste på markedet. Metal, du skal have kæmpe robotmetal, du. Nej. Det skal være handmade. Det skal være håndplukket. Det skal være udvalgt. Det her, det er også nøje udvalgt. Jeg kan ikke lige min stinkstrøg. Hvorfor går ud? Det er det, jeg plejer at kalde rigtig dumt spillet der nu. Er nok et en. Nu fik kan vi få dig med? Kan vi få dig med? Jo, I kan få mig med. Åh nej! Hiv i mig nu! Kønne, hiv i mig! Kæng, så er du stadig sikker, så. Jeg skal prøve at tage dit kort. Ej! Au, okay, super! Det er en 70. Han løber rundt ud i stormen. Han input. Der kunne jeg. Ja, de andre er inde nede. En 70. Grøn sucker skin. Grøn har max 8 ting i stormen. De ikke det der. Han er nok. Er en tilbage. Ja, han er nok. Han er 70.
Nice. It's left. Nemt, boys. Godt lavet nu, Fie. Moralsk opbakning. Info kalder. Ja, det er ja. Det må man sige.